Hej med jer. Så er det blevet lørdag, og Vito han skal have ordnet sit pandehår. For han kunne rigtig godt tænke sig at prøve at få en flætning. Til det, der bruger vi en ægte Balmain guldkam. Den er faktisk belagt med 8 karat guld. Men der er ikke noget, der får godt til en Vitoen til at fælde Vito. Så det jeg starter med, det er jeg lige rærer hans pandehår lidt igennem. Og det er en lille smule filteret, og vi tager også lige skægget her med det samme. Sådan, Vito. Også den anden side. Der. Den der og sidste weekend, der blev Vito faktisk klippet lidt. Der tog vi lige lidt af hans pandehår, og vi tog lidt heroppe på toppen. Så det gør vi ikke i dag. Men Vito, det tror jeg faktisk er meget fint. Den her kam, den er faktisk rigtig god, fordi den har nogle smalle tænder, og den har også de brede, så den kommer også helt ind under her og får fat i de små hår herinde ved næsen herinde. Vito, han er normalt, prøv at kigge Vito her, han er normalt mest til sideskilling. Nej, det hedder det ikke. Jo, til sideskilling, så han kan sådan have det ene øje fri. Og så har jeg prøvet at klippe ham, så han også kan kigge lidt med det andet samtidig. Så bruger jeg lige en lille smule olie. Putter jeg lige lidt her i pandehåret. Ikke? Dufter dejligt. Ja. Så prøver vi lige at flette det, Vito. Så prøver vi lige at flette det her. Så prøver vi lige at se, hvordan det kommer til at se ud. Jeg har heller ikke prøvet det. Før, så vi skal måske lige øve os lidt på det, Vito. Ja, nu så stille. Prøv lige igen. Stille. Kom. Stille. Ja, du er dygtig. Du er dygtig. Jeg skynder mig. Du er så dygtig. Ja. Åh, det er. Det er ikke så nemt, som man lige skulle tro, men med lidt god vilje. Så tror jeg, det går, Vito. Jeg tror, du bliver her. Stille. Musse stille her. Kom. Ja, så får du en god bid lige om lidt. Sådan der. Så bruger jeg lige sådan en lille elastik her. Lige til at sætte ned i enden. Så. Ja, det var lidt i der, Vito, ikke? Det gør jeg. Men du bliver altså flot, tror jeg. Jeg tror også, det bliver rimelig flot til dig. Nu det er lørdag, ikke? Så, må jeg se dig. Vi skal lige have den viklet en gang til rundt her. Så det er lige ved at være der. Ja, stille. Sådan. Det var godt. Nej, hvor er du dygtig. Hvor er du dygtig. Se. Kan du have sådan en? Vito, han kan rigtig godt lide de her godbider her. De er lavet ligesom små hunde. Hvad synes du, Vito? Bliver du fin? Se. Kig. Ja. Så kan man måske lige prøve at lige sådan gør lidt, at den bliver let. Så skal vi se, så rærer vi lige det her. Og, se. Jeg synes faktisk, du blev meget flot, Vito. Hva? Hvad siger du? Er du tilfreds? Er du det? Jeg synes, du ser godt ud, Vito. Jeg synes, du ser godt ud. Hva? Kan vi se, jeg kan få lidt lys på? Ja, jeg synes, det er flot til dig, Vito. Det er det. Ja. Skal vi sige hej? Hej hej. Tak for i dag. Hej hej.